Paddy? Hey, Nico. Paddy? Kan du lide min boner? Hallo, alle venner! Og Patrick og Nikolaj og Mogens og Andrea og Kaja. Øst har lige haft et af perkanemer op i gengæld. I dag er vi samlet her. Okay. Med en masse hoveder. For at spille Skyblock. Og den her gang, vi starter ikke knæen forfra, men vi fortsætter selvfølgelig fra, hvor vi begyndte før, stille derovre. Og den her gang har vi bedre. Vi kører i fuld HD nu. Og jeg skal nyse nu. Hativ! du havde mit ny! De er fag. Og nu kører vi Skyblock i fuld HD, og for videre at gøre en til. For ja, jeg gør det. For vi ser, hvad vi kan. Der er bare en til, dog. Okay, Paddy, vil du have min? Jeg har den her, Paddy. Jeg har dig. Jeg griber dig. Jeg kan bruge for den! Okay. Giv mig den. Giv mig den. Okay. Wow. Det er så god pæk, man. Ups. Prøv at komme på dræber, man. Nej, er det rigtigt? nej, det gør jeg da ikke. Det er for noget. Og så, hvis jeg ikke er helt forkert på den, så skal vi... Ja. Au. Er det is til højre, eller er det is til venstre? Du kan ikke spørge på det. Men plejer at kunne... Hvem var det, der fejlede før? Det var dig. Ja, godt så. Jeg tror, vi skal sætte den der. Ja, og så isen der. Så smadrer du den. Og så graver du en ned, og så hugger du cobblestone. Så fader det. Og så kommer det en længere. Nu passer det også. Værsgo. Nico, nu går det i stykker. 3, 2, 1. Gå i stykker! Hoho, it's working, bitches! Fuck no! No! Nej! Så jeg begynder at pænge bare og hugge noget cobblestone. Men check må også godt gå i gang, Kjelling. Så laver man en pickaxe. Så laver man en pickaxe. Ja. Åh, oh, fuck, man du ved godt, at det... Ej, ja. Smid du den ud over? Nej, det kan jeg ikke. Den er praktisk. Na. Så, smid den derud. Hvad tror du, den er lige gav dig? Smid den ind, Chesty. Ja. Åh! Opgradering! Ja, de er duer. Du får fandme alle sammen! Går bare. Den går det bare. Ah, nu er der en derovre. Paddy! Paddy! Nej. Hej. Ja. Ah, tak for det. Skal lige have lidt flere. Kom med nogle flere. Okay. Oh, jeg kom til at kaste ud over, altså. Nej, lad være! Stop! Ikke bare kom her på mig, altså. Helt ærligt, det er fandme klap. Derom på! Ja, sådan. Jo, tak, Nico. Jeg står i luften. Står der i luften? Ja, jeg tager dem alle sammen. Hi, hi, hi. Jeg har 6. Næh, min ex. Nej. Jeg sagde min 6 til din ex. Nå, har du, kan du køre den før? Jeg har 6 med min ex. Med. Og jeg har 6 med min ex. Hovse. Nej. Jeg er ved at drukke den. Nej. Jeg kom til at kugge en pind. Kugge en pind? Man kan kugge en stik. Og jeg kugger lige... What the fuck?! Det brændt! Hvad er det, vi skal egentlig? Har du den der liste derovre, hvad fanden vi skal? Åh nej, 2 sek. Okay, Paddy, nu har jeg min... eller din liste. Nej! Paddy! Hvad laver du? Den gik ud! Jeg sagde din mor også i går. Ja. Det håber jeg stadig. Det håber jeg. Sæt. Okay, jeg udvider lige her med træet.
Vi udvider den båd, så den kan bo med din blod. Med dit blod? Ja, med dit blod. Med dit blod. Med dit blod, med dit blod, med dit blod. Nej. Jo. Nej, det er din mor. Nej. Hvordan gør vi den, når vi får tabt døde? Vi har en hel masse død nu. Au! Hold tjære mig. Paddy, bræk lige noget kobbelstød ud, når jeg taber dig. Hvad? Jeg kan ikke finde ud af at tage kobbelstød. What the fuck? Jeg kan ikke finde ud af at tage det. Lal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 
Give me some sampling. Jeg har ikke noget iron. Skal vi arbejde med fucking... Skal vi bare arbejde med de her med til vi har til dagen lang, eller hvad? Ja, det er sgu ked af, Ben. Nej, det gider jeg ikke. Det bliver du sgu nødt til. Hvad er den bare lige kobbelstum for dig selv, mand? Jeg gider ikke have det. Du skal ikke have det. Nej. Jeg når dig fra Minecraft. SAMPLING! Hvad for noget? Nå, jeg er lige glad. Fuck that shit, nigga. Ain't nobody got time for that. Ho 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 ho
Det er så sørgeligt. Vi har fået en sampling med i spillet. Det er sjovt. Det her sampling. Nej. Jo. Nej. Jo, jeg må heller lige smide den der bucket ind i... Hvad så ender den ud over luften? Patty, prøv at kigge. Jeg kan ikke nå den! Jeg tror, du skal cutte lige ned i din bong. Oh, okay. Det behøvede jeg. Jeg går den fandme selv. Patty? Nej. Jeg tænker lidt Kan du tænke? Åbenbart. Ja, nej. Jeg tænker lidt, at vi skal lade være med at bygge for meget, inden der kommer de der små zombier der. Vi har lava. Ja. Så, der er ikke mere under det. Der er fandme lava. Hvad fanden er du for en retarderet, Carl? Hvorfor fanden har du placeret blokken der i din bong? Det er fandme dig selv. Det er sgu da ikke mig. Det er sgu da dig, der har placeret bongen. Der. Ja, nu placer jeg sidde der og ikke sidde i luften og fucking svæve ud over det hele. Hvad er det? Vil du være der svæve ud over det hele? Jamen ikke. Okay, det var ikke lige det, jeg forestillede mig. Wow. Ja, det kan den sgu godt. Ja, nu er det min tur til at hukke cobblestone. Nej. Hehehe. Skal vi skifte det som det? Jeg gider dig satme ikke. Værsgo. Nu går bare i gang. Jeg vil ikke få en til. Vi skal have Infinity Water først og lava. Hvordan får vi det? Pas. Og så skal vi dække den der ud. Det går. Det duer ikke. Jeg tør ikke. Så lad være. Det gør jeg også. Jeg er bange for at... Og have sex med Linux. Med Linux. Det har jeg altså helst ikke lyst til. Og det er ikke også. Det er ikke også. Ja. Det er lidt gross. Ja. NEJ! Giv mig noget af det, Kammerstone! Jeg er så stolt. Pade, Nikolaj. Fuck dig. Har vi paden? Jeg ved det ikke. Men jeg er på vej over til Dizzy Dice nu. Har vi alle? Er det godt? Jeg stopper her og miner. Ikke noget at bekymre sig om. Jeg er ikke ude af her endnu. Det gør, at jeg kan lade på ting på mig. Nogle værdifulde ting. Patty, har du ikke noget cobblestone? Der er noget cobblestone lige der. Hvad har du ikke noget? Lige der. Værsgod, Nico. Det kønner bare. Værsgod.
Så, i gang med dig. Ja, det er dig. Hvor fanden blev koppen? En gravende kappelstone i det mørke tag. Kappelstone, kappelstone, what the fuck er det, jeg synger? Jeg tror lige, at jeg fylder den her ud, fordi det kan jeg bare finde ud af. Tak for døden. Giv mig mere død! Det er sgu da fordi, jeg graver det hele ud. Hvad fanden gør vi? Nå, okay. Det var en farm længere ud af din bunko bitch, mand. Det var en farm? Ja, det var en killing. Altså... Åh, oh, hvad mand i Minecraft? Ja, jeg kan finde ud. Jeg ser noget, jeg skal da nok se det. Hvad fanden er den henne? Det er Minecraft killing. Lav. See you. Du er... Men det spiller... Ja, man spiller på Peaceful Pan, slet lige den til normal. Hva? Escape. Hva? Escape. Hva? Ja, men kan da også godt spille på Peaceful. Ej, det går ikke. Der er altså nok i den her på normal. Du skal sat væk til at se den her på Peaceful, når den er på normal, din fækken. For mig var den på Peaceful. Det er fordi, du er Peaceful, mand. Okay. Du er en lille bitch, mand, så det er derfor. Ikke jeg mener. Nego! Mas! Hvor fanden er der mere vand? Der er sgu... Jeg ved ikke om der er noget vand over i chesten her. Jo. Ja. Tror jeg ikke, gør jeg. Det tror jeg. Er der noget vand nede i nether? Nej! Nej! Det er der ikke, Nego, nej. Der er vist kun rent lava. Hvordan får vi lige noget vand, mand? Vand, mand. Hahaha! What the fuck? Ja, vi har brug for noget mere vand. Hvordan får vi noget mere vand? Jeg skal nok lave noget mere vand. Hvordan? Det viser jeg dig. Ja, tjort. Okay. Jeg kan lige... Ja. Jeg kan lige skrive check ved... ved at vi har lavet en cobblestone generator. Check! Jam, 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 jam. Du er fucking spooky, man. Jam, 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 jam. What the fuck? Jeg stikker af. Betty! Pas på! Nam. Det ender med, at vi slår den anden. Har du ikke nogen stik til den? Nej. Jo. Nej. Okay. Der var lige lille svær, ikke? Okay. Så kan jeg survive min vej over til den anden ende. Med mindre. Og jeg smider lige de her picks her inde i chest. Så Paddy, nu er I tagger jeg. Attack. Dø i din tracker. Hey, jeg fik en bone. Paddy. Jeg har bone på. Du er langt væk fra mig. Det må man vist godt sige. Ej, okay, så er det. Jeg ikke lige virkelig. Så løber jeg ud af det. Åh, der creeper! Jeg løber ud af lokalet, jeg løber ud af mit eget værde. Hop ud af det. Åh, oh, Paddy! Ego! Okay, jeg kan godt komme over. Paddy? Hey, Nego. Paddy? Kan du lide min boner? Okay, det er snart ikke god med hun er så bøbben. Ja. Woo! Det kan også godt sådan en zombie, jeg ikke eksploderer. Fuck that shit. Ej, ved du godt, hvordan du gør? What the fuck, Paddy? Nego. Der kommer grønt pulver. Træet det vokser ikke, når jeg bruger bummi på det. Pas af. Ej, det er fordi, du skal blive ved. Det er en ny update. Boom! Jeg hader den. Jeg hader den. Jeg hader alle dine. Hæfte. Hvem fanden gider hæfte i Minecraft? Din mor. Jamen, hun spiller ikke Minecraft, Paddy. Hæft, det er jo for fækket, sig. Så er det ikke en zombie. Undskyld. So sorry, Paddy. Ja. Jo. Ja. Hej. Mød. Nå, hun. Ej, død, lød, lød. Med en ekstra hej. Nej, min pik gik i stykker. Nej, nu. Stopper.
Hvad fanden? Går du bare ind? Så rører du ind i lag. Jeg kan ikke komme ind! Sådan, nej. Det sagde jeg, det sagde jeg, det sagde jeg. Nej, det går jeg ikke. Jeg ved det godt, Pelle. Jeg ved, du sagde det. Du kan ikke skjule det for mig. Jeg kan. Nej, du kan ikke. Ja, det er godt. Så er der bare sådan en creeper og en... What the fuck? Au, for helvede. Creeper, skub ham ud over. Åh, jeg er skud. Jeg peger Nico. Jeg bliver skudt efter, Paddy. Ja, og Paddy. Ved den ikke, hvor pik. Rønnen går, ja, lalaj. Måske skal du hele kaj. Jeg vil ikke blive kaj. Ja, men det skal du. Hvad fuck er det, du vil lave? Håber du på, at vi får en seed fra Zambian? Sami. Jeg holder han lige. Hvem er her? Jeg håber ikke, du har nogle badebuster. Jeg holder han lige. Nu passer det lige på vores cobblestone generator. Okay, Paddy, det næste på listen. Det er build a house. En bil, du. Ej, det er det godt. Jeg ved ikke lige, hvordan så skal man lave en eller anden mod. Fanden! Der kommer vand nu. Hvad er det for noget? Det skulle have dirtet væk. Ah, nej. BAM! Og dirtet væk. Så for sat. Hvor brænder de der små svumme? Jo. Ja. Houston, we have a problem. Åh, oh, shit. Okay, der er kun en creeper tilbage derovre. Tissebom. Men jeg skal over uden at han eksploderer det hele derovre. Hej lille creeper! Du savner mig? Nej. Egentlig ikke. Okay, en mere. Jo. Paddy. Er du kommet over? Nej. Jeg skal til at lave mit critical move på creeper. Det er sat. Tilbage! Ikke eksplodere, lille ven. Jeg kommer fandme at pushe dig over, man. Jeg er fandme... AAAAAAH! Ikke få ham til at eksplodere. Bitch. Hej, min ven! Ikke mod chesten, Paddy! Okay, han eksploderer ikke! Han eksploderer! Men det var lige for et chest. Damn, hvis han eksploderer. Ikke rør jorden! Ah, okay, nu fløj den ikke ud over det hele. What the fuck? Der er melon, der er noget obsidian, og der er en pumpkin seed. Jeg ved ikke, hvad mennesker bruger det her til, men jeg tager det nu lige der. Jeg vil tage en af dem, mens de falder op. Jeg kan ikke lade dig se det for mig. Se det her! Det er godt, jeg så lige bag dig, hva? En flyvende chest. Nå, faktisk har jeg nogensinde set den flyvende chest før. Du var ikke mere. Ej, den gjorde. Vi kan lige tage den. Det er din free chest. Så. Nu skal jeg. Free to take. Paddy? Take free. Jeg har med nu. Men jeg har ikke noget mad mere. Vil du være farmer, Paddy? Ah, nu vil jeg ikke lige helt gå. Hold da pumpkin seed. Du kan få noget med den seeds. Det er pumpkin. Ikke så svært. Vi bare gør sådan her. Sådan. Fucking taber, mand. Hvordan får vi ekstra? Er det blevet lyder? Ikke. Hvad det er til? Hvem fanden har tisset på din mund? Min mor. Jamen, okay. Ja. Sætter vi det her. Lige der. Så giver mig det der igen. Så sker der igen. Det brænder! Se, nu brænder den der. Så skal bare lige nå, okay, men I må undskylde, vi ikke har... Ja, I fik noget med. Der skete noget... What the fuck? Ja, det virker ikke. Der skete noget problemer med... Ja. Med fraps. Men vi kom hen. Nej. Åh, fuck, man. Fuck my life. Der kommer en zombie. Vi kom hen til... Desert Island der. Og der kommer en grim zombie nu. Desert Island, og der var der en pumpkin seed og en melon slice. Melon seed. Ja, men vi lavede til melon seed.
Og så har vi sådan set bare skaffet noget, og der var så selvfølgelig også Obsidian, som vi så prøver at lave Team Portal for at komme i Nether. Eller så er der ikke sket andet spændende ting. Nej, indtil videre. Så lige nu prøver vi bare på at få vores Nether Portal til at virke. Og nu kommer der en fucking creeper, mand. Skal du ikke falde i, mand? Ja, det var jeg lige ved. Ja, god idé. Flyver ud over. Det lyder som en god idé, mand. Jeg tror bare, jeg slår mig selv i.